Jeg tror, vi kalder det her et af årets sådan absolutte højdepunkter. Jeg troede ikke, det var så nemt. Nemt at være kendt, det er det. Vi spiller til Hyundai's 25-års jubilæum. Og så har vi, tror jeg, den artist, som har fyldt allermest i mediebilledet. Om du er på Spotify, YouTube, sociale medier af enhver slags. Og det er virkelig sødt af dig, så det er sgu fedt. Og jeg er virkelig glad for også at være her. Det er super cool at være sammen med The Hitman, og nu går vi ud, og så giver vi den gas. Og godt gået, mand. Ja, det er godt. Det. Fedt. Tak, Claus. Super. Ja. Vi har vores hornsektion med. Jamen, i dag det er en dag som alle andre dage. Vågnet op, drikket lidt champagne, gik en tur med hunden. Så skal vi spille med gulddrenge senere. Det bliver fint nok, men jeg har det også sådan lidt. Det er for tide. Det skal være nu. Jeg ved ikke, hvorfor det tager på trompetisten med. Hvad er gang i der? Emil, hallo? Mig? Det er bare Tinder. I skal på en eller anden måde tage en samtale med ham. Jeg har ikke kigget på tingene endnu, men jeg går derud fra, at jeg kommer til at spille pis godt. Jeg tror ikke, der er plads til ham på scenen, eller så skal han måske bare lige ud og hente eller andet, mens I går på. Dresscode? Det er helt standard. Det er det, jeg har på hver dag. Jeg er ikke den type, der lefler for kunstnerne. Gulddreng. Min bare røv. Der er kun én ægte gulddreng, ikke? Det er shit. Du er smukke løgn, baby. Ja, du ser dig løgn, baby. Er du model? Er du skammer sig, giver dig komplimenter. Det er ikke noget, der rammer dig. Kom og våg en drink op i barn. Vi skal være stiv, ved du er model. Jeg er stadig fucking offensiv. Der er så mange slemme ting, du kunne gøre ved mig. Du skør i de døde, jeg er ikke bange for, det skræmmer dig. Det er også sagtens tørt, en af dine veninder med. Men før vi går, bliver jeg nødt til at spørge. Er du fra next school to PM? Eller er unique models? Baby fra the management, are you kidding models? Eller fucking elite models, og jeg kan i models. Er du model?